I det her forsøg der skal vi undersøge, hvilke redoxreaktioner, der forløber imellem nogle renmetaller og så mellem nogle metalioner, som vi finder i de her vandige opløsninger. Derudover så skal vi også undersøge en syre, eller hvilke metaller at en syre kan reagere med. Og teorien omkring det, der kender vi jo spændingsringen, hvor vi ved, at hydronen er placeret cirka midt i spændingsringen, og så de metaller, der er til venstre for hydronen, dem de vil gerne reagere, og dem, der er til højre, de vil ikke så gerne reagere. De kemikalier, som vi har med i forsøget, det er, at de rene metaller, der har vi kobber, vi har noget zink, og vi har noget magnesium. Så er de metalioner, vi har i de her vandige opløsninger, dem har vi herover. Jeg har noget sølvnitrat, der indeholder de her sølvioner. Så har jeg noget zinksulfat, der indeholder zinkioner. Jeg har noget magnesiumklorid, der indeholder magnesiumioner. Noget kobbersulfat med kobberioner. Og så til sidst den her syre, noget saltsyre. Inden jeg starter forsøget, så skal jeg også lige sikre mig, at jeg har sikkerhedsudstyret i orden, så jeg har indført mig en kilt, jeg har handsker på, og så tager jeg lige de her sikkerhedsbriller på. Jeg har allerede i min reagensglas puttet de her forskellige metalstykker i, og I kan se her nedenunder, hvilke opløsninger af metalionerne, jeg har tænkt mig at placere hvor. Så jeg er sådan set klar til at gå i gang nu. Jeg starter med den her sølvnitrat, som jeg putter ned til mit magnesiumstykke hernede i. Og til zinken. Og til kobberet. Nogle af reaktionerne, de tager lidt tid om at forløbe, så det er sådan set fint nok, at de lige får lov til at stå et øjeblik og passe sig selv. Så har vi den her zinksulfat. Med magnesiumioner i. Vi har kobbersulfaten. Se, det er kobbersulfaten. Kobbersulfaten, det er den, der har den blå farve. Og så til sidst, der var det syren, vi puttede i. Og I kan allerede se her, at den reagerer voldsomt dernede i, der bliver dannet den her gas dihydrogen. Reaktionerne, de er altså allerede sket. Andre, de skal lige have lov til at stå og passe sig selv lidt, før at reaktionen, den, før man vil kunne se det. Der vil komme en belægning på overfladen af metallerne, når de reagerer. Ja, jeg tror, det var det, som jeg vil sige til det her forsøg med spændingsringen.